Hej, mit navn er Marianne Kurt, og jeg arbejder som rådgiver i afdelingen for humanistisk innovation på Københavns Universitet. Jeg skal i dag fortælle lidt om idégenerering, både om det teoretiske udgangspunkt, men også hvordan man arbejder med idégenerering i praksis, og særligt gennem brug af brainstorm-metoden. Det at få en god idé er altid blevet sammenlignet med det at have en særlig kreativ evne. Men kreativitetsbegrebet har udviklet sig betydeligt de sidste mange år. Fra at være nærmest guddommelig evne, hvor man kunne skabe ud af intet, til i dag, hvor man arbejder systematisk med at udvikle kreative teknikker. Kreativitetsbegrebet det kan med fordel forstås uden for vidensteorier, hvor man netop ser kreativitet som evnen til at lave koblinger og transformationer i et vidensnetværk. Det ligger i tråd med, at man ser idégenerering som processer af videnskabelse, og altså ikke videnstilegnelse. Videnskabelse og dermed også idéerne, det opstår netop i en vekselvirkning mellem viden og det, man kalder ikke-viden. Viden er den videnskabelige viden, som bliver beskrevet af forskere og eksperter igennem data og analyser, og det er også den viden, som individet selv har udviklet gennem refleksion, praksis og erfaring. Ikke-viden, det er det, vi ved, vi ikke ved, det vi ikke ved, vi ikke ved, og det vi overhovedet ikke har nogen anelse om, at man overhovedet kunne vide. Problemet med ikke-viden, det er, at det oftest er et meget usikkert felt at færdes i, og det medfører ofte, at man søger tilbage til det mere sikre og det mere videnskabelige viden. Men alligevel er det oftest i arbejdet med ikke-viden, at det nye opstår. Så når man arbejder med innovation, idégenerering, idéudvikling, kan man altså med fordel arbejde meget målrettet med at søge det her ikke-vidensfelt. Et af de redskaber, som kan rumme både viden og ikke-viden, og endda styrke samspillet imellem dem, det er brainstorm-metoden. I mit arbejde med brainstorm, der har jeg erfaret, at der er forskellige variabler, der kan være til stede for at øge chancen for, at man har en mere effektiv brainstorm-proces. Det kan blandt andet være, at man altid har en fagviden repræsenteret, således man altid har den nyeste viden inden for et givet felt til stede. Dernæst kan man arbejde med, at man altid har tværfaglighed repræsenteret, således man har mulighed for at perspektivere og få andre synsvinkler på sit emne. Derudover er det også vigtigt, at man prøver på at skabe tillid mellem deltagerne. En tillid, der sikrer, at man øger chancen for, at man kommer ud i det her ikke-vidensfelt. Derudover er det meget vigtigt, at man har beskrevet og enige om en konkret problemstilling, som man idégenererer ud fra. Det er i den her konkrete problemstilling, at man kan forankre sine idéer. Derudover skal man også sikre sig, at alle er enige om, at der findes nogle regler inden for den her brainstorm-metode. Nogle regler, der sikrer det her kreative miljø, hvor alle idéer de kan fremsættes. Det kan være regler som, at man skal være åben, at man skal opfordre til vildere idéer, man skal bygge videre på andres idéer og lade alle komme til ord. Sidst men ikke mindst skal man også huske altid at dokumentere og måske endda visualisere sine idéer. Det sikrer, at man ikke glemmer idéer, når man altid kan vende tilbage til dem senere. Alle de her variabler er selvfølgelig ikke en præmis for, at brainstorm kan lykkes. Man kan sagtens udføre en brainstorm i en anden kontekst, hvor kun et eller flere af de her variabler er til stede. Dog vil jeg alligevel påstå, at det at arbejde med en konkret problemstilling, det er en forudsætning for en succesfuld eller en værdifuld brainstorm. Brainstorm opnår simpelthen først sin reelle værdi i det øjeblik, at man kan forankre sine idéer i noget konkret. Og det sikrer også, at man får større potentiale i de idéer, man skal arbejde videre med i den næste fase. En anden vigtig ting ved brainstorm er, at den ikke er begrænset udelukkende til en idégenereringsfase. Tværtimod vil man oftest bruge den flere gange i løbet af en innovationsproces. Den indgår oftest i en proces, hvor man skifter mellem at generere idéer, kvalificere idéer og igen generere idéer. En ting er de variabler og regler, som man bruger i brainstorm-metoden, og en anden er de variationer, man kan vælge at bruge. Den mest kendte og anvendte metode, det er den, hvor man individuelt eller i en gruppe genererer så mange idéer som overhovedet muligt ud fra et fælles udgangspunkt, skriver dem ned på post-its og samler dem i en fælles pulje. Men man kan også arbejde med det, man kalder en negativ brainstorm, som går ud på, at man vender sin konkrete problemstilling til et negativt udsagn. Og det bygger på, at det ganske enkelt er nemmere at generere negative idéer end positive idéer. Derudover kan man også arbejde med et auditivt element, hvor man for eksempel lader deltagerne arbejde i fuldstændig stilhed i en given periode, eller man vælger at bruge musik som en baggrund. Derudover kan man også arbejde med tiden som et element, og det vil sige, at man for eksempel kan arbejde med nogle meget hårde deadlines, hvor man genererer mange idéer inden for en kort tidsramme. Der er ikke nogen variationer, der er mere rigtige end andre, men valget af variation det bestemmes ofte ud fra temperament, fra gruppedynamik, og ikke mindst om det er muligt at facilitere processen eller ej. Det var lidt om brainstormens regler, dens forudsætninger, dens variabler og variationer.
Og mit bud på, hvorfor brainstorm den er så anerkendt og udbredt, som den er, det er dels, at den kan rumme både det her element af viden og ikke-viden, men også, at den er så fleksibel i dens anvendelse, som den er.